fra de to holds trænere. Vi har set nogle startopstillinger, og jeg har spurgt dig inden kampen. Du forventer dig underholdning. Hvad forventer du i de første par minutter for det her opgør? Ja, jeg forventer, som man ser her, at Fredericia, de er jo helt oppe og pres. Og så er der lige en fejlkommunikation fra Helsingør-spillerne. Giver altså en omstillingsmulighed. Holdvad, der finder en Ambici til Christian Kirkegaard. Det kan give en friløber. Og tidlig scoring måske Christian Kirkegaard. 1-0 til gæsterne. Og det her topbrag, det får altså en flyvende start fra begyndelsen. Anders Holvad sætter kontraren afsted, og det er lige nøjagtigt det her, FC Fredericia har været så fremragende til i de seneste sejre. Ja, lige præcis. Det var noget af det her, jeg vil have indledt det her speak med, det er, at FC Fredericia de seneste kampe har været rigtig, rigtig dygtige til at straffe deres modstandere i de her omstillinger. Ikke så mange touch på tværs af banen, men her frem af banen og også nu her. Når der er så stort et bagrum, som der jo er efter sådan en standard situation som den her, og man prøver at se, hvor mange spillere de også får med. Kirkegaards dybe løb her, og så en rigtig, rigtig fin afslutning. For inden det seneste opgør mod Vendsyssel, der var han gået 5 kampe uden at score, og så lavede han 2 mod Vendsyssel og sagde også i optakten, at han regnede med, at han ville score i dag, og der skulle ikke gå særlig lang tid, før han fik ret i den spot om Christian Kirkegaard. Det er ikke til Tchaikovsky. Christian E. følger fint med. Med Carot igen, der er plads over modsat. I stedet for, så ser han Eli Just med en afslutning første gang. Hver vej ind igennem. Så tager indkastet hurtigt, Oliver Olsen. Christian E. Kirkegaard får lige lagt den her videre til Nambici med indlægget. Kevin Stoelgaard. Igen er det godt returløb fra Fredericia, men Helsingør kommer altså også bullerne. Her er det Mikkel Knudsen ind til Sebastian Tchaikovsky, der gør det til 1-1 for hjemmeholdet, og det går lynende stærkt, når de endelig slår til, og det gør de altså her, Tchaikovsky med 5. mål i de seneste 4 kampe, og så er det altså helt lige i den her topkamp igen. Ja, hvis vi får set optakt til det her, hvordan Mikkel Knudsen, han kommer sprintende op ad langsiden her, inden han slår det her indlæg. Den måde, som Tchaikovsky, han kommer bagfra sin modpas, eller oppasser. Prøv at lægge mærke til Mikkel Knudsen her engang. Og Elijah Just, der holder på den rigtig lang tid. Rigtig, rigtig flot. Prøv at lægge mærke til nu Tchaikovsky bag det feltet, der kommer foran Olsen herovre. Og hætter den bare vanvittigt godt ind i sidenettet. Det er et højt, højt, højt klasse mål, vi ser her. Det er en sukkerbold fra den tidligere FC Fredericia-spiller, der svæver den ind i pandebræsken på en. Kom med det. Eli Just er et godt bud her. Afleveringen efter Tchaikovsky. Nybo kommer på mellemhånd. Tchaikovsky kan ikke få den sendt hurtigt nok tilbage i feltet. Nybo er på plads. Frederik Juel Christensen med en afslutning! Og det er en perfekt følt en af slagsen. FC Helsingør har vendt det her topbrag på hovedet på et par minutter. Og det er altså midtbanedynamoen, 21-årig Frederik Juel Christensen, der har sendt de her Helsingør-tilskuere i ekstase. Ja, jeg plejer at rose Frederik Juel rigtig, rigtig meget for sin positionering omkring 6'er-positionen, når det er, at Daniel Nourouzi, han tager alle de her dybe løb. Og så i det her tilfælde, jamen, så han der sned sig lidt mere op. Måske er det også lidt på bekostning af Nourouzi, der holder lidt igen. Og så ligger han altså her uden for feltet og kan lægge den her i kasten. Dejligt, dejligt følt indersidespark. Og det er lige præcis, hvad det er. Godt overblik også fra Callum McCowart. Der ligger den perfekte aflevering. Holdvad kan ikke nå ned og forstyrre ham. Og ligeledes Nyborg, der ikke kan komme ned og holde bolden ud af net med Springhardt. Så kan der næsten falde lidt frispark til Helsingør. Men de får faktisk alligevel bolden her. Eli Just, Tony Adamsen. God vending af Tony Adamsen med venstrebenet og noget retning. Og så er hjemmeholdet foran med 3-1. Tony Adamsen bringer Helsingør endnu mere foran i det her topbrag. Ja, men igen, Elijah Just, der er på bolden først og tager en udfordring, og så spiller han Tony Adamsen næsten fri på nu får han bolden her. Og så går han op og tager den her udfordring her, og så lægger han ind til Tony Adamsen, vender om sig selv, sparker på mål, og så bliver den så afrettet, og ingen chance for Nybo her. Og der må man også lige tage et kig på Tobias Anker, der simpelthen giver alt for meget plads til Tony Adamsen på sådan et farligt sted, og så kommer han så meget på mellemhånd, at han kun kan med nu. Blandt bagfra. Andet Niklas Mouridsen. Og med Coward Men foran Møllerkors, det scorer! Det er et sindssygt vinkel at sparke fra, han overrasker alt og alle, og
særdeleshed Alexander Nybo. Niklas Mouritsen med en fremragende afslutning. Og 4-1 til FC Helsingør. Ja, nu er jeg sætter rost Mikkel Knudsen i den anden side for at komme så godt med, som han har gjort de gange, at der var mål i første halvleg. Nu ser vi den her fra den anden side, så er det bare Niklas Mouritsen, der kommer med og hakker den gevaldigt ind. Lad os lige se ham her, modtager den midt på Frederiksens halvdel, hammer til den. Det er altså langt udefra. Den sidder helt, helt op af stolpen. Hvor er det godt rykket ind, det der. Det er et klassemål. Det er lige præcis, hvad det er. Det første sæsonmål ind imellem benene. Og hele vejen ud til den nederste side af stolpen. Nicken Jandumbæring. Mikkel Basse tilbage ud efter Anders Holvad. Kan han nå den? Det kan han godt. Kort bagget til Tue Jensen. Showfodbold frem i form af Liam Jordans lille tekniske detalje. Og Eli Just med en afslutning. Som, selvfølgelig tage det med herfra, som de kan lære af det her. Men så skal de lynhurtigt videre. De kom fra en rimelig god stime inden den her kamp. Det slutter her.